Her er mennesket. Her er det perfekte menneske. Vi skal se det perfekte menneske i funktion. Vi skal se det perfekte menneske i funktion. Hvordan fungerer sådan et menneske? Hvad er det for en størrelse? Det skal vi se på. Det skal vi undersøge. Nu skal vi se, hvordan det perfekte menneske ser ud, og hvad det kan. Se, sådan ser et øre ud. Og endnu et øre. Igen et øre. Og så kommer en hat. Mennesket har hat på. Se hatten. Her er et øje. Se dette menneskes øje. Og se det igen. Her en hage. Kig på hagen. Se på menneskets hage. Se, det perfekte menneske befinder sig i et rum. Det perfekte menneske kan bevæge sig i et rum. Rummet er grænseløst og slående hvidt. Det er et tomt rum. Her er ingen grænser. Her er ingenting. Går, løber, springer, falder, hopper, går, lægger sig. Se, nu falder han. Sådan falder han. Hvordan falder han? Sådan falder han. Se, nu ligger hun så. Sådan ligger hun så. Der ser vi det perfekte menneske ligge efter at have lagt sig. Hør musikken. Hør musikkens ejendommelige lyd. Ja, der er han. Hvem er han? Hvad kan han? Hvad vil han? Hvorfor bevæger han sig sådan? Hvorfor bevæger han sig på den måde? Se ham nu. Og nu. Se på ham hele tiden. Det perfekte menneske i et rum. Et rum uden grænser og uden nogen ting. Og en stemme, som siger nogle ord. Denne stemme, som siger disse ord. Se ham nu. Se ham hele tiden. Se måden, hvorpå han smager på røgen. Hvorfor indånder han røgen? Hvorfor gør han det? Se ham smage på røgen. Nu klæder det perfekte menneske sig af. Tøjet skal af. Halskæde, jakke, sko, bukser, støvler, sokker, nylonstrømper, BH, kjole, trusser. Tøjet skal af. Det perfekte menneske klæder sig af nu. Her er kufferten. Her er kufferten. Den spændstige lynlås. En kuffert i dette rum. Rummet er ikke mere tomt. Der er en kuffert i rummet. Hvad laver det perfekte menneske nu? Hvad laver det? Det perfekte menneske tilfredsstiller sig selv. Hør dets lyde. Hvad tænker det perfekte menneske? Hvad tænker det? Også i dag oplevede jeg noget, jeg håber at kunne forstå mig på dage. Nu er der et bord i rummet. Og stole. Og mennesket. Det perfekte menneske skal spise og drikke. Vi vil se det drikke. Se, nu skænker det perfekte menneske. Nu drikker det. Vi vil se måltidet. Hvordan spiser det perfekte menneske? Vi vil se dets øjne og dets mund, som spiser. Vi vil høre lyden af nudler, der bliver fortæret, og af den syntetiske drik, der bliver skænket i glasset. Værsgo,
der er serveret. Dejlige yum-yum-nudler med kogt vand. Og glow, som bliver skænket i glasset. Se, det fortjener at ligge på du. Nu skal denne mad, stykke for stykke, ind i munden. Den smager godt, og den har en fin konsistens. Velbekomme. Hvad tænker han på? Hvad tænker han på? Tænker det perfekte menneske på det, han spiser? Det rum, han befinder sig i? På lykke? På kærlighed? På sin hat? Hvad tænker det perfekte menneske på? Se ham. Hvad tænker han på? Hvad tænker det perfekte menneske på? Alle sømænd er glade for piger. Men hvis du kan stole på mig. Hvad nu? Hvad sker der nu? Det perfekte menneske udsteder det gode måltid. Hvorfor gør det det? Hvorfor? Også i dag oplevede jeg noget, som jeg håber at kunne forstå mig på dage.